Hej alle sammen, i dag skal vi lave en Call of Penalty YouTube video. Ja, og husk at tjekke min kanal ud, Emil Erfurt. Yes. Nu skal jeg lige have haft. Lad os gå i gang. Jon, kameramand, du kan lige forklare, hvad det går ud på. Det går ud på, at man skal gå og sige til kameraet, hvor man skyder. Og man kan skyde venstre op, venstre nede, midten, højre op og højre nede. Og den, der skyder, kommer over og siger, hvor han sparker. Jeg sparker i højre nede. Jeg skyder højre nede. Ja, tak, mand. Ej, det var tæt på. Jeg skyder højre op. Tæller den? Det var højere oppe. Jeg skyder midt i. Flot klaret. De ligger og knaller. Jeg skyder i venstre nede. Kig den ind. Der er begge to scoret de steder, hvor I skulle. Venstre nede. Nu kan jeg regne ud. Han mangler venstre oppe og midt i, så det er bare der, hvor jeg går efter. Han skyder midt i. Venstre oppe. Det kunne være en høre, tror jeg. Den bliver svær at pille. Var det... Den talte desværre ikke. Okay, så har de et skud tilbage. Kan du regne ud, hvor jeg har tilbage? Nej, jeg har 2 skud tilbage. Har du? Har jeg ikke 2, og du har 2? Nej, startede pille, ikke? Jo, du har 1, jeg har 1. Ja, jeg har begge to. Ikke? Jeg har venstre oppe. Okay. Og du har jo skudt midt i. Den talte midt i, eller den talte ikke over? Jo, jeg vil sige den talte. Og nu ved vi, at han har midt i. Så han må hellere skyde et hårdt skud. Og fyre dig ind i målet. Hvor tror jeg vil skyde? Skriv det ned i kommentaren lige nu. Det er selvfølgelig i midten. Den blev nemt for pille at tage. Så var den pølle. Ja, pøllevand. I den her
kold og penalty. Der vandt Pølle. Men jeg tror, at vi snart ligger... Var det ikke dig, der vandt? Nej, det var ikke mig. Var det ikke dig, der vandt, Pølle? Nej, det var dig, fordi du skudte jo over i venstre øverste. Hvor vandt jeg? Ja, du vandt. Når jeg vandt. Jeg tror sådan, der kommer en... Legend. Ja. Der kommer der for en ny video lige om lidt. Hvad? Kom, skal vi ikke lave en ny video igen? Måske Crossbar Channel. Der kommer Crossbar Challenge. Yes. Måske på min kanal. Og min kanal. Jeg tror faktisk, det bliver Pølle. Pølles kanal. Men tak for den her gang. Husk at like og subscribe. Ja, subscribe. Ja. Eller vi siger bare abonner. Ja, abonner. For jeg har kun 2 eller sådan noget. Og jeg har 18. Faktisk 19. Fucking bedste, mand! Numse. Nå, vi ses!